her. Det er fandme den mest mærkelige psykolog, jeg står i. Kom her! Vi skulle ned og fange en hund, der er hår på og fødderne går på, og den bor i den dybeste tavshed, og mig så hej veksler til drej, og vi købte en strus, der var gode, og så blev vi stoppet og hullet proppet, og så løb vi ud i sandet. Så mine damer og herrer, nu starter jeres arbejde for i aften. Kan I høre, hvad Kim og Dingler står og synger nu? Hugga, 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 hugga. Det er her, kom så! Hugga, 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 hugga. Sådan der! Og ude i ørken, og bliv ved. Der mærker man tørken, vi skal nå hjem. Der er langt mellem ditten og datten, så vi tog os en opgave, for den havde vi nok. Det er svært det der, ja, ja. Så slog vi lejer for natten, hey, og så blev der skålet hele bålet. Det er Ali, der runder 30, hey, og hele smagen en fødselsdagskage, og så gloede de alle på hej. Jo, jo. Så bakker de hej, ender så farlig, mens jeg slog en streg i oasen. Da jeg kom tilbage, var har I kage, et glas superen stod til lykke med dagen. Yeah! Morgenen er syg,
hugga, ha!